Ser jeg anden gør med hovedet? Måske ikke ved hende. Aspen tror han, er det? Yes. Vi har penge, jeg ved godt, ja. Er det ikke? Fejrer her den 19. august, så har 7. A og jeg besluttet, at vi vil lave en række interviews med mennesker, som kan huske noget af skolens historie. Mennesker, som har været her, arbejdet her i perioder. Og det, der kommer nu her på denne her film, er altså en række interviews med tidligere medarbejdere og nuværende medarbejdere på Birkehøjskolen. Ja, skolen i dag er jo nok noget anderledes, end da jeg gik herover. Vi startede klokken 8 om morgenen, og vi havde to store porte nærmest af døre ude ved to trapper, der gik op i hver ende af bygningen. Og når vi stod der om morgenen, så kom der en lærer op i døren og lukkede op. Og så skulle vi alle sammen stå i en lige række. Og der måtte ikke være en ly. Og det var ikke nok med, at vi skulle stå i en lige række. Men den skulle være snorlig, som om det var soldater, der stod der. Og da vi så havde stået der et øjeblik, og det var så lige mig, om det var sommer, eller vinter, eller regnvejr, vi skulle stå i skolegården, til det blev sagt, værsgo. Og så kom vi jo op ad trappen, og derfra skulle vi alle sammen mødes oppe i loftsalen. Og det er den store sal, jeg ved ikke, hvad I har. I har brugt den sommetider til noget teater. Og der skulle vi mødes op til morgensang, alle sammen, hele skolen. Og der tolereres ingen snak eller ly, hverken derop eller tilbage i klasserne. Og når vi så kom tilbage til klasserne, det var stadig med disciplin, så skulle vi alle sammen stå med ryggen til væggen ind til klassen. Og der skulle vi også stå lige og hænderne ned og sige. Og så vidste vi godt, at der gik ikke mange minutter, så kom skoleinspektøren, drejende lige om et hjørne. Og han skulle se, om alle elever havde renvaskede hænder og negle. Og det foregik på den måde, at når han kom, så vidste vi, så nu er der inspektion. Så skulle vi gøre sådan, stikke hænderne frem. Og så vores gode gamle skoleinspektør, som var en hædersmand, han var streng, men han var retfærdig. Han gik hele striven igennem. Og skulle der være en enkelt elev, der måske ikke havde været helt, som han skulle være, så fik han lige sådan en lille rap over fingrene, og så skulle han gå hen. Der havde vi nogle lange håndvaske i hver ende af gangen, sådan nogle terrassovaske, og så skulle han vaske sine hænder og rense sine negle. Så var der nogle elever, det var jo ikke alle sammen, der var lige velstillet. De mødte i skolen i træsko, og de træsko, de skulle også være blankpoleret, når vores skoleinspektør kom. Og de må så ikke tage træskoene ind i klasseværelset. De skulle stå ude på gangen. Og det var ikke sådan, at man bare skulle tage træskoene af, som måske nok mange i dag, når de kommer hjem til far og mor. De smiger sko eller sådan lige. Næh, de skulle stå pænt helt ind til fodlisten med hælene, og de skulle stå lige. Og der havde vi en lang knærække,
og der satte nogle små numre på, og hver elev havde sit nummer. Og nummer et, det var altid til ordensstuksen. Ordensstuksen skulle stå lige inden vi gik ind i klassen. Og da det så var overstået, så begyndte den gode almindelige undervisning. Og der var fuldstændig ro i klassen. Vores klasselærer, nu skal jeg måske ikke lige nævne navne, fordi der kan jo være nogen endnu, der har slægter efter dem. Men en klasselærer dengang, når vi startede, så gik han imellem rækkerne frem og tilbage en hel time. Frem og tilbage imellem rækkerne. Og når vi så havde diktat og genfortælling af stil, han gik der, og så stoppede han op en gang imellem og så, hvordan det kørte. Og hvis der så var noget, at han kunne se, det der, det er helt galt, så fik man lige en lille anmærkning. Og kom han så tilbage senere igen, og så, ja, det er jo ikke godt. Så kunne vi godt risikere, at han bad os om at rejse sig op, og det gjorde vi så. Så tog jeg os her i de fine hår, og så løftede jeg os herop. Til sidst kunne vi jo ikke komme højere. Det var ikke behageligt, men det var ikke sådan, at man fik en øretæv. Det var ikke, men altså, vi fik det her. Og så sagde han, så sætter du dig ned, og så koncentrerer du om dine opgaver. Og det var lige så mange gange, det hjalp. Og det var så i og for sig sådan i løslige træk. Så blev det så efterhånden frikvarter. Og der skete jo sikkert mange ting, som der også sker i dag. Det er jo ikke altid, at det går lige stille af, og det var som regel vi drenge, der var de mest aggressive, og så kunne det jo godt ske, at vi røg totterne på hinanden. Og der havde vi jo vores gårdvagt, og så var det sådan, at vi fik jo så en reprimande, og i rigtig grove tilfælde, så blev vi sat op under malmklokken. Jeg ved ikke, om vi har den i skolegården endnu. Nej, den er her ikke. Der hang en stor klokke, og havde vi været i totterne på hinanden, så fik vi besked på, at vi skulle stille os op under klokken. Og det var uanset, om det lige var sket dernede, så skulle vi stå der i hele det store frikvarter. Til stor moro for andre elever, her skal ned til skoleinspektøren, når de ringer ind. Det vidste de jo. Dem, der stod under klokken, det var jo sådan nogle lidt for hissige personer. Og når der så blev ringet ind, så den elev der, der stod under klokken, skulle så møde inde hos skoleinspektøren, og så fik han så en irettesættelse. Og vi havde mange pudsige oplevelser. Vi var jo heller ikke altid engle i skolen. Vi kunne jo også finde på narestreger, og kan vi høre om en af dem endnu? Ja, det kan vi. Jeg husker en skolekammerat, han var fra børnehjemmet. Vi havde et børnehjem, hvor børn, som var kommet der på grund af familieforhold og så videre. Og han var ret morsom, og han var ret livlig, og han var svær at styre i klassen. Og så en dag, så fandt læreren jo ud af, nu må det være nok det her, for der skal også være en vis ro til de elever, der gerne vil. Og han fik så besked på at komme op til katheteret. Og dengang, der havde man over i hjørnet af klasseværelset i nærheden af katheteret noget, der hed spanskrør. Det var et ganske tyndt spanskrør, og det var de rigtig bløde. Og det har jeg altså overlevet flere gange, at så fik man en bag i. Og han fik så besked på at komme op, og læreren gik stille og roligt over os,
to spandsprøjer, så vidste vi jo godt, hvad der skulle ske. Men han ville komme op. Så gik læreren ned til bordet, og så sagde han, jeg bad dig om at komme herop. Men det ville han ikke. Og så tog læreren fat i ham i armen, og vi trak ham fri med at holde fast i bordet. Og så kan det godt være, at læreren blev lidt, det er for godt, det har jeg ikke med lystre. Så fik jeg det først over fingrene af spandsprøjet. Det har jo gjort godt. Så slap han, og så blev han trukket op, og så fik han to slag. Når det var rigtig grov, så fik de tre slag. Og gudskelov, man ikke har sådan noget mere. Men det var meget sjovt, på en måde, for at se. Så over ved spandsprøjet, ikke ret langt fra spandsprøjet, der stod en spøgbakke. Og den brugte læreren. Jo, samtidig har jeg sgu været med spyttet, og så gik jeg hen og spyttede det, og det synes vi, det var noget forfærdeligt nu. Men det gjorde han. Og det er så en af de episoder, jeg kan huske med den elev der. Og jeg kan også huske episoder, hvor det var meget, meget sjældent, men vores gode skoleinspektør var en hædersmand helt igennem. Hvem var det? Det var Victor Jørgensen. Og han havde jo altså en næve som en skovl, og hvis vi fik en for sine hoved af ham, så kunne den godt ses. Og det skete, men der var meget langt imellem, men det skete. Og jeg ved i hvert fald fra mange elever, når vi har talt sammen, han var jo retfærdig, og vi havde jo også fortjent det. Og det fik vi så af Victor Jørgensen, og så kom vi dertil, hvor, nu skal jeg lige se her, jo, så nu, det er altså sådan lige de løse træk, jeg synes ikke, at vi skal komme, for jeg kan så fortælle, vi havde en tegnelærer, og det var Vilstrup, og han var også en dejlig mand, det var også en ældre mand. Han var ret bestemt. Og der havde vi noget, der hed frihåndstegning. Og det vil sige, at drenge og piger var samlet i en klasse, men pigerne over i den ene side af klassen, og drengene i den anden. Så blev der sat for eksempel en lerskål, eller en krukke, eller en flaske op på et bord. Og det vil sige, når vi sagde at tegne sådan en ting, så blev der mange forskellige tegninger, for vi så dem fra forskellige vinkler. Og pigerne, de skulle sætte og tegne korsten. I ved, de her små kryds, de skulle sætte og tegne korsten selv. Og så en dag, så kommer Vilstrup hen til mig, og så stod han og kiggede lidt. Og så siger han til mig, Helmut, du kan altså ikke tegne. Men nu kan du sætte dig over til pigerne, så kan du tænke korsten. Og jeg blev jo lidt sur, for jeg mente, at jeg var en hel Rembrandt. Nå, jeg måtte jo så tage min tegnblok, og så måtte jeg sætte mig over til pigerne. Og det var der nogle af mine kolleger, der fik vældig morskab ud af. Jeg kom over, og jeg sagde jo at tegne, og det interesserede mig overhovedet ikke. Og der gik jo alligevel et stykke tid, så kunne jeg ikke forstå, at jeg kunne stadig ikke få lov at tegne over ved drengene. Og det var jeg jo ikke tilfreds med, men der var ikke noget at gøre. Jeg måtte sætte og tegne og de her kryds og sværd, eller de her små korsten. Så gik jo tiden, og jeg kom op i næste klasse, og der havde vi så også tegning. Og der var ikke noget, det gik godt. Og det pudsige ved det hele, når jeg sådan skal se det igennem, der sagde jeg til mig selv, det sagde jeg i dag, hvor jeg kom ud af skolen, en lærer kunne også fejlvurdere en elev. Altså, det var også menneskeligt, for jeg vil gerne være maler. Og jeg blev maler. Og jeg begyndte hurtigt på maleriet og på tegning. Og derfor har jeg i dag taget nogle af mine ting med,
så I elever kan se, hvad jeg fik ud af min tegning. Frem for eleverne. Det er fint. Ja. Skal vi nu lige have tid til at tage den frem? Ja. Vi stopper bare her over et øjeblik. Ja. Sådan, så kan I se. Så kan I få lov at vurdere, om jeg har kunne tegne, som min lærer sagde, jeg ikke kunne. Og det er jo, kan man så sige, det er en fejlvurdering. Og det er også menneskeligt at fejle. Så kan vi så bagefter, når vi nu har set det her kørt igennem, så kan vi lige få lov at fortælle lidt om, hvor motiverne er fra, for I kan sikkert se dem. Det er jo billeder her fra byen. Og I skal bare komme med kommentar, sådan hvis der er noget, I vil vide, for jeg kan jo se, I har jo også skrevet noget op. Ja. Det er altså kun nu er det. Det var så det sidste. Ja. Skarpshuset, det er fra Herregård, der er på Julesbjerg, det er deres badehus. Og der har vores gamle kongepar, når de har været på besøg i slottet, så har de badet dernede fra. Jeg har selv været dernede, da de var der, vores kongepar, det gamle. Og det der, det er en gammel lade, faldfærdig lade op fra Julesbjerg. Den kunne jeg simpelthen ikke stå for, for jeg synes, den var så malerisk. Og det her, det er over for Holkenhavn Nord. Og det er fra Tejlværskoven. Grænskov. Det her, det er lige uden for Hotel Hasselet. Det var nogle store sten, der lå nede ved stranden. Jeg synes, de var så maleriske. Så dem lavede jeg. Og det her, det er ude bag ved kystsanator, eller ved epileptikerhjemmet, over mod Kajbær. Og det er det her også. Så er der et her, det er meget velkendt Nyborg Museum. Det er klinterne ude ved Tejlværskoven. Og det her, det er også et kendt Nyborg motiv, det er Telegrafbroen. Og det her, det er fra den døde grav, det er den lille port, der går under Lindalen. Og det er en af portene op på volden, lige bag ved Karlsmindebryggeriet, taget ned fra Blejdamsgade. Og det her, det er det gamle Lindholm derude, som ikke ser sådan ud i dag. Det er lavet efter et gammelt fotografi. Det her, det er ned fra Kirkegade. Det hus der er nu brækket ned. Hyllemor havde forretning dernede i mange år. Men nu har Fyns Stiftstidende bygget en stor, moderne kontorbygning dernede. Den gavl der, det var en malermester Sørensen. Den er der endnu, det hus der. Der er vist nok restauration. Og det der, det er samme fra Ravnkrogen, lige bag ved bryggeriet. Nogle gamle huse. Det er så det, jeg kan fortælle jer om den der. Men jeg har lov til at sætte og se dem selv. Jeg tog dem med, fordi netop for det er det her med, at min tegnlærer sagde, at du kan ikke tegne. Og så viser skæbnen sig, at jeg kan jo både tegne og så male. Så derfor tog jeg dem med, for det jeg tænkte, så kan I selv vurdere, om I synes, at jeg kunne tegne dengang. Det kan godt være, at det ikke har været så godt dengang, men interessen var der. Har I nogle spørgsmål, så synes jeg, I skal fremkomme med dem. Hvilke andre fag havde I, og hvilke andre fag kunne du godt lide, Helmut?
Når du snakkede om tegningen, hvilke andre fag kunne du godt lide, da du gik i skole? Jeg kunne særlig godt lide genfortælling og diktat og dansk. Det var det, jeg bedst kunne lide. Det kunne jeg. Jeg hopper lidt i spørgsmålet. Ja. Var der sådan nogle traditioner på skolen, sådan noget med udflugter og fester, ja, og sådan noget? Ja, der har jeg nogle, det synes jeg også er sjovt, det skal I høre. Det er jo ikke de udflugter, som I elever har i dag. I er jo velhavende, I er jo rige, når vi tænker, hvor godt I har det. Ved I hvad? Vi fik her på skolen en udflugt, og den gik til Milfart med toget. Til Milfart. Da vi nåede Milfart, så fik vi lov til at sejle over Lillebælt til Snohøj. Og der kunne vi så tilbringe resten af dagen over og lege, hvad vi nu ville. Og tilbage igen til Milfart og til Nyborg. Men der havde vi jo de sjove oplevelser over, at vi skulle alle sammen have en lille souvenir med hjem til mor. Det var jo altid mor, der var i tankerne. Og der købte vi en lille porcelænshund, eller en lille porcelænsvase. Den kostede 25 øre. Det var til mor. Så skulle vi selv have noget. Og vi drenge, vi opdagede hurtigt, at vi kunne købe en træfløjte. Den var helt sort lakeret, med to huller i. Og når vi blæste på den og skiftede med fingeren, så kunne den kukke ligesom kukkeren i skoven. Men nu skal I høre, det var jo spændende. Og den købte vi drenge, men så var der nogle drenge, der købte en stok, hvor der stod Lillebælt på. Og pigerne, de købte en masse glansbælter. Og efterhånden som dagen gik, og vi så skulle til at hjemme, så skulle vi jo alle sammen sådan snakke, hvad du købte og hvad du købte. Og det, der var det meste, det var kukkefløjten. Og den blev flittigt brugt. Og da vi kom ind i toget, der kukkede det overalt i de forskellige kupéer. Og folk, de sagde, nå, der er en skoleudflugt, der har været på Snohøj og købt kukker. Og de morser over os, hvor vi brugte den hele vejen. Og sådan set, det kunne jo altså være sjovt, om jeg havde sådan en fløjt i dag, bare så sådan et minde. Det har man ikke. Det var vores udflugt der. Den kom ikke længere. Men i dag, der tager jeg jo både til Spanien og Portugal, og jeg ved ikke, hvor I tager hen. Det er en fantastisk fremskridt, der er sket. Og jeg holder jo på. Vi lærer ikke for skolen. Vi lærer for livet. Og det skal I have med, når I går ud en gang. Så skal I tænke på det. Det er for livet, I lærer. Men det er skolen, der hjælper jer til det. Men skriv jer det altid bag et øre. Jeg vil gerne fortælle nogle skolehistorier. Ja, op til nu. Ja, det var gymnastik. Det var jo noget, vi skulle have alle sammen. Og vi var jo ikke alle sammen de store springhjorte til at det forskellige. Men jeg kan huske, vi havde en lærer, og han hed Karise Nielsen. Jeg har fået lov til at nævne hans navn. Og der havde vi, at vi skulle springe over plinten, eller hesten, hvad vi nu vil kalde det. Og det foregik på den måde, de startede en meters højde. Det var jo ikke mig, den kunne vi alle sammen hoppe over. Men så efterhånden, som vi havde været gennem hele rækken, så blev den jo hævet og hævet og hævet. Og sidst, så kunne vi jo ikke komme over. Og der havde Karise, han var sådan en lidt militæragtig person. Han stod ved siden af plinten med et tovværk på den tykkelse. På en meters længde, og nu stod jeg en gang med den og svingede sådan med det, så vidste vi godt, hvad det skulle bruge til. Og kunne vi så ikke komme over, så fik vi lige sådan snært bag i af det her top.
det var jo ikke særlig behageligt, men det var da ikke sådan, at vi kunne klare det. Og det var så i og for sig gymnastik, jeg synes, at jeg kan huske og bemærke. Så havde vi noget andet. Vi havde noget, der hed køkkenhave. Og den lå nede bagved der, hvor der var skolekøkken. Det blev bygget senere. Der havde hver elev et lille stykke jord på en 4-6 kvadratmeter. Og der skulle vi så radiser og gulerødder og ærter, hvad vi ellers ville, og blomt. Og det skulle vi jo så passe. Det havde vi så en time til hver dag. Og så skulle vi jo endelig sørge for, når vi kom op, at vi fik vasket hænder. For ellers fik vi jo ikke lov at gå ind i klassen. Det var meget sjovt, men det fik vi noget ud af og ikke noget ud af. Men så havde vi de gamle toiletter nede i skolegården. Der lå sådan en 10-12 toiletter, en træbygning, med en dør i. Og fra døren var der træmmer, vandrette træmmer, som en skål. Og den kunne vi jo så benytte dernede. Og det var jo samtidig. Det var godt nok sjældent, men jeg har selv overværet det, i hvert fald to gange. Så var der en elev, der var gået på sådan en toilet, det var jo et gammeldags toilet. Det var en tynd under en træsæ, og så var der ikke andet. Der var jo ikke noget som i dag med håndvask og træk og slip. Og så pludselig kunne vi jo se, at røgen sivede langsomt ud af de her træmmer. Det var så en, der var inde og få sig en smøg. Men det opdagede jo gårdvagten. Og han blev jo selvfølgelig trukket ud og blev sat op under klokken til en reprimande. Det var sådan nogle små pussy her. Det var jo ikke noget alvorligt. Men så havde vi også det, at vi havde over på den anden side af skolen, der havde vi en bagerforretning, som solgte slik og basser. Men det var jo strengt forbudt at gå uden for skolens område i skoletiden. Men det frister jo mange gange til at få en brunsviger eller et stykke wienerbrød. Og gode råd var jo dyre, men vi var vel nok ligesom I er i dag, I godt kan finde ud af lidt, når der er noget I vil. Og I er jo ikke stort set bedre. Så det var jo ikke længe før, vi var nogle stykker. Og så blev der sat en vagtport hen ved udgangen. Og så skulle vi klunse, hvem der nu kunne gå til bæren og købe et par basser eller et par bolcher eller sådan noget. Og når vi så kunne se, at nu havde gårdvagten ikke på øje på os, så smuttede vedkommende. Og så var det med at komme over til bæren på den anden side gaden, og så bliver der jo købt de her fire basser, eller hvor mange der nu skulle have, og så bolcher. Men så var det også, han skulle også tilbage i skolen, uden at blive opdaget. Men vi havde jo stadig vores vagt stående der, og det var jo bare det her, og når skolevagten vendte ryggen, så kan du komme ind, og så var den i orden. Og sådan fik vi jo organiseret det der. 28, 29. Ja. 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 Og så gik du her i de her 7 år. 7 år. Ja. Hvor gik du så hen efter de 7 år? Så gik jeg ud af skolen. Ja. Og kom I lære? Nej. Jeg gik ud af skolen, ligesom mange elever gør i dag, og ikke rigtig ved, hvad de vil. Men det startede så med, at mine forældre ville ikke have, at jeg skulle gå og drive natter hjemme. Og da jeg nu ikke havde taget helt stilling til, hvad jeg ville, så sagde min far, jamen så skal du tage dig en byplads, for du skal også være med til at tjene lidt til, koster du sig. Dengang var man jo ikke så velhavende. Og det var jeg så med på, og jeg tog så en byplads. Og den var jeg sådan set glad ved. Det var med en købmand nede i Havnegade. Og det var jo med trækvogn dengang. Og jeg hører jo ikke til de store kraftige,
men jeg kunne godt køre trækvogn med de forskellige varer på. Men det gik faktisk for godt. Så var der gået et år tid, så sagde min far, hør, nu skal du altså i lære. Det der, det er ikke et liv for dig at være bydreng. Ja, jeg synes, at det var forfærdeligt. Og det blev så til, at min far sagde, så skal du i malerlære. Og det var jeg slet ikke indstillet på. Jeg var ikke moden nok til, at jeg kunne lige pludselig tage forpligtelserne til at skulle være under uddannelse. Men jeg var godt klar over, at jeg skulle være det. Et eller andet. Og der gik så yderligere et halvt år. Og jeg var stadig bydreng. Så en dag, så siger min far til mig, der fik jeg ligesom en lille chok. Helmut, i morgen kl. 8 skal du møde Ami Lindalén hos malermester Christoffersen, og så skal du begynde som maler. Og det var altså noget, der kom bag på mig. Og jeg har talt med malermesteren, og du skal da om og snakke med ham. Og jeg måtte jo gå den gang derhjemme, og jeg blev præsenteret for ham, og jeg kunne så også begynde. Og det gjorde jeg også. Og jeg var noget forbavset, for der gik ikke ret mange dage før, så blev jeg sendt op over eksercerpladsen. Og op i det første hus, der ligger, når vi kommer igennem eksercerpladsen, der var et øldepot. Og der fik jeg en kurv med fra mester, og der skulle jeg hente 10 øl. Og det var hver morgen, det var det første jeg skulle. Så kom jeg hjem, så sagde til min far en dag, ved du hvad far, jeg skal have en øl til mester hver morgen. Nå, sagde jeg, hvad vil det sige? Ja, jeg skal hente 10 øl hver morgen til ham. Og der lurte min far godt nok, jeg så tænkte, at det er da noget forfærdeligt noget. Så gik der heller ikke ret lang tid, så kom malermesterens kone ned i værkstedet om morgenen, lige snart jeg var kommet. Og der sagde hun en dag til mig, der er godt nok ikke så meget med skoene godt. Du skal ikke hente noget øl. Du er kommet her for at skal lære. Og lang historie kort, jeg blev truet på lærepladsen. Og så var gode råd dyr, men så havde jeg en onkel, der var malermester. Og så sagde han til mig, ved du hvad Helmer, så kommer du ned til mig, og der blev jeg så ulært nedfra. Og jeg har aldrig i mit liv været så glad for mit håndværk og mit fag som maler. Og jeg har mange gange tænkt, far, hvor kunne du se, at jeg skulle være maler? Det var et godt skub, jeg fik. Det er så det, men det, jeg ved godt, det er ikke så meget med skolen, men altså, I kommer jo alle sammen ude for en skøn dag, I skal tage stilling til, hvad I vil være. Og I skal bare være glade for, hvis I får noget hjælp af jeres forældre. Det kan være det ene eller det andet, men til sidst finder I ud af, hvad I vil være. Det er der ingen tvivl om. For jeg synes, I er meget frie dage, unge, og det er dejligt at se, hvor frit I tager livet i forhold til vi andre. Og vi havde forpligtelser, og vi skulle overholde dem. Men stort set vil jeg sige, skolen her, jeg har været glad for den. Og jeg vil sige, at vi er ikke blevet dårligere borgere af, at vi fik samtidig ind på sine hoved, og vi fik også noget, der hed en eftertime. Og der kan vi jo sige, det kan vi se i dag, hvis vi havde lavet noget, der var helt tosset, eller ikke vi kunne vores lektier, så fik vi en time ekstra, når skoledagen var forbi. Men det kan vi jo så grine af i dag, så kan vi sige, nå. Jamen skolelæren, her fik jeg også en eftertime, for han skulle blive i skolen den tid efter, at vi sat der. Det har jeg jo ikke noget med i dag. Er en skole igen om 100 år. Og husk så, I lærer ikke for skolen, men I lærer for livet. Vi siger hvad hedder du? Det gjorde jeg i 72. Han hed Poul Lundskov. Ja, jeg kan huske Kurt Dahl Hansen og Bunde.
I starten, da jeg gik i skole, der var vi altid om en gang om året hele skolen nu på Hesselhuset og spise mad og lege og sådan noget. Slog din lærer? Nej. Var det hårdt at gå i skole? Nej, synes jeg. Hvordan skulle skolen nå i forhold til det? Der var ikke nogen malerier på væggene. Det var mere sådan kedeligt gule, mener jeg, de var. Og ja, så var der sådan nogle gamle borde, ligesom dem. Ja, de er helt gamle der. Og så legepladsen ude i gården, der var heller ikke helt det samme. Den der nede ved drengenes gymnastiksalen, den der med sand, den var der ikke. Der måtte vi spille bold. Og så var den lidt anderledes nede i den lille skolegård også. Han hed Mikkelsen. Og var piger og drenge det ikke? Nej. Hvilke fag havde vi? Vi havde de samme som dag. Hvilke blev brugt det? Det kan jeg ikke huske. Så er det morsom? Nej. Så er det så morsom? Nej. Brugte du katekismen? Nej. Blev du drillet? Nej. Hjælpte du? Måske lidt. Hvad lærte du at frikvarte? Ja, i de små klasser, der legte vi jo også med fange og krongemme og sådan nogle ting. Og så i de større klasser, der sad vi jo bare og snakkede. Har du været indvendt for at få en straf? Nej. Har du prøvet efter siden? Nej. Så til sidst vil jeg gerne vide, hvad du synes om din skoletid. Jamen, jeg husker min skoletid som positivt. Jeg kunne godt lide at gå i skole. Og